Hej, jeg hedder Jeppe O, og det her, det er Innovation på Jysk. Det her er faktisk en særudgave af Innovation på Jysk, fordi jeg har bevæget mig ud i at interviewe i virtual reality. Så lige om lidt, der lukker jeg jer ind i en timeslang optagelse. Jeg har forsøgt mig lidt på YouTube og få lavet nogle kapitler. Jeg håber, jeg har fået lidt mere med. Det er også ret nyt for mig. Men jeg inviterer med ind i virtual reality, fordi min næste gæst hedder Jens Lauritsen, og han arbejder i det space til dagligt, og også der, jeg har mødt ham. Så det er en ekspert inden for den digitale innovationsverden, når vi snakker, ja, det er faktisk både virtual reality, augmented reality, mixed reality, og alle de andre realities, der er han rigtig god at arbejde med. Så det jeg vil nu, det er, at jeg vil fortsætte min intro i virtual reality. Og det jeg har valgt at bruge, det er en Meta Quest 3, som jeg nu vil tage på, og så se vi derinde om et øjeblik. Og for at lige give dig en oplevelse af, hvad det er, jeg ser, så har vi haft en skærm kørende. Der har jeg godt nok taget billeder af, for jeg tænkte ikke, at Jens gad at kigge på mig sådan her hele tiden. Så jeg har sådan en maske på. Og Jens han sidder ved siden af mig herovre, når han nu kommer ind som gæst lige om lidt, og jeg kan se sådan nogle crazy fingre her, der kører lidt. Det er meget sjovt. Et meget rodet skrivebord, som I kan se, jeg har foran mig lige nu. Jeg sad et bedre sted, da jeg interviewede ham. Der havde en masse sjove ting med os. Så det er det, jeg ser under interviewet. Men I vil så se mig, min avatar, sammen med Jens. Og egentlig vil jeg ikke sige så meget andet end god lyttelyst. Og så, I kan se, det var den her udsigt. Det nævner han lige om lidt i optagelsen. Men god lyttelyst. Og velkommen til Innovation på Jysk i VR. Hej Jens, og velkommen til. Hej Jeppe. Min lille skøre podcast. Tak. Innovation på Jysk. Vi havde jo lidt, inden jeg lige går i gang med at interviewe dig, så havde vi jo lidt vi kender hinanden, inden jeg fik fat i dig og skulle interviewe. Vi har arbejdet lidt sammen, og du er jo lidt guruen for mig inde i VR, AR og mixed reality og alle de her ting. Men vi måtte jo erkende, at Apple Vision Pro kunne ikke det her. Der må vi hoppe over i Meta i stedet for. Ja. Det var for stor en kamp for os. Til gengæld så synes jeg egentlig, fuglefløjten får vi med gratis i den her podcast, så det er jo meget fint. Det er dejligt. Det er dejligt med fuglefløjt. Jeg har dem faktisk i real life, lige uden for døren her. Okay, jeg må nøjes med dem, der er herinde i det her univers. Og ja, vi har prøvet at sætte det op. Har du prøvet at gøre det her før? Nej, det har jeg ikke. Det er også første gang. Jeg bliver interviewet i virtual reality. Fedt. Og så må vi sige, at det er jo en podcast, så dem, der lytter til det her, der må jeg jo finde ud af at få lavet et link til YouTube. Men det aner ikke, hvordan man gør. Det må vi gøre bagefter. Det er jeg sikker på, at Jeppe, det kan du godt finde ud af. Jeg tror du ikke det? Jo, det kan du godt. Og så håber jeg også, det optager nu. Ellers er det... det er lidt ærgerligt. Okay, jamen inden vi sådan helt går i gang, så kunne jeg egentlig godt bare tænke mig at starte stille og roligt ud med, hvem er Jens? Jamen, Jens, han er en mand i sin bedste alder, der har arbejdet ud fra et kommercielt perspektiv med at udvikle digitale løsninger siden internettet var noget, man ringede op til med en boks, der sagde sjove lyde. Det er dybest set snoren i min baggrund i forhold til at arbejde med innovation igennem udvikling af software, som ligger nede under digitale løsninger og oplevelser. Ja. Sådan. Og hvad med private, Jens? Er der noget der er værd at nævne? Private Jens, han er dels bidt af en gal cykelfeber. Carbonstel, der er alt for dyre, og så cykler han på dem en gang imellem i perioder. Og derudover så sidder han lige nu på Lolland i et lille landhus, landmandssted, ud mod Guldborgsund, hvor nu vil jeg ikke sige handlinger, nu vil jeg sige, hvor jeg elsker at være, har fred og har fuglesang, og her kan man sætte sig ned og også få lidt ro til at reflektere over de ting, som nogle gange inde i København går meget stærkt. Jeg tænker også, det er da
helt anderledes i hvert fald, end at sidde her i VR. Der er Det er, der jo- virkelighed lige pludselig. jamen både og, for nu sidder vi, og det kan man jo ikke høre på podcasten, eller se på podcasten, men vi sidder jo og kigger ud i et bjergrigt naturlandskab Ja, og en sø. Så på mange måder, så er den her virtual reality-scene, vi sidder i, den minder mig sådan set om det at sidde på Lolland. Og det er måske også et fantastisk. perspektiv på, hvad det er, virtual reality kan. Ja, det tror du er ret i. Ja. Mm. Ja, for der er nogle flotte træer herude. Det er ikke helt... Jo, man kan da godt se det digitalt, men alligevel... Jeg synes sgu, det er egentlig okay, det I har fået lavet herinde i... hvad hedder det? Horizon Meeting Rooms, er det ikke sådan, det hedder? Horizon Workrooms. Yes. Workrooms, ja. Yes. Nå, jamen... det er mega fedt, du havde tid, Jens, så jeg har jo fået jeg aner ikke helt, hvad for nogle profiler jeg får ind, fordi I får jo lov til at tage den her test, og det er jo først på baggrund af testen, vi kan finde ud af, og sådan lave et bredt spekter forhåbentlig af forskellige profiler. Nu vil nu er det bare endt sådan, at den første gæst hed Jens, og den nummer 2 gæst hedder Jens, og I er begge to fokuserede innovatører. Så der fik jeg ikke lige så meget diversitet med ind i profiler og navngivning. Men du er jo en af de her fokuserede innovatører, og du har taget den her test, og det kunne man jo godt dykke ned i. Men inden vi lige dykker ned i den del, så den test er ikke så kendt, kan man sige. Det er de her Innovators DNA, der har lavet noget. Og så, jeg tænkte, det kunne være fedt, vi startede simpelthen med, at du sagde, du prøvede at fortælle lidt om, hvordan var det at tage den test med dine ord? Hvordan var det for dig at få resultaterne? Og... Ja. Ja. Jamen, det er jo altid... det at tage testen er jo dels noget, man prøver at gøre, uden at lade sig farve alt for meget, og måske også prøve at lægge lidt ens forventninger til, hvad man gerne vil være, og være lidt mere ærlig og straight omkring, hvad man egentlig er, når man svarer på det her spørgsmål. Der er mange, og det er jo svære spørgsmål, nogle af dem, hvor man skal prøve at reflektere lidt, uden at man kravler ned i et hul. Så det, men altså, det var testen og spørgsmålene var sådan set fornuftige at komme igennem. Jeg var meget overrasket, da jeg fik resultatet. Ja. Og det havde du og jeg en god samtale om for noget tid siden. Og det jeg var sådan, det der prikkede mest til mig, det var, at jeg scorede enormt lavt på execution. Ja. Og det reagerede jeg sådan ret stærkt på, fordi når jeg tænker på mig selv, og der hvor jeg gerne vil være, og der tænker jeg jo først og fremmest på mig selv som person, der opfatter jeg jo mig selv som en, der er dygtig til at eksekvere. Ja. Og det prikkede til mig, og det havde vi så en samtale om. Ja, og den kan vi jo grave lidt i. Ja, Og jeg kan jo lige supplere med at sige, at jeg jo så sidenhen har, også efter vores samtale om min reaktion, har jo selvfølgelig reflekteret mere over det, og er kommet til et punkt, hvor jeg sådan set er meget enig i konklusionen fra analysen. Okay. Det er meget spændende. Ja. Men jeg tænker også, altså, vi kan da godt tage den samtale, for jeg synes også, den var meget spændende. Jeg fik også den følelse, da jeg tog testen, at jeg synes godt nok, den der hedder, altså vi har op ad den ene akse, har vi, hvor god er du til at, hvad hedder sådan noget, discover, det hedder opdag, og den anden, der er det, hvor god er du til at levere. Og så har du den akse, der ikke er med, der er, hvor modig er du, og den scorer du også godt på modighedsaksen. Ja. Men det er den her med at levere, for jeg scorede også forholdsvis lavt, og jeg har arbejdet som projektleder i rigtig mange år, og var også sådan lidt, det var pokkers. Men hvis jeg så begyndte at tænke over det, så var det er jeg måske lidt mere til, det behøver ikke være alt for langt, og der må godt ske noget, og vi skal rykke på nogle ting, og jeg tror, jeg nævnte til dig, at jeg havde haft en rolle som engineering manager, så hvis du skulle køre et projekt på 3 til 5 år, så der var der vist et eller andet, der lige sådan, okay, hvis det er de projekter, vi snakker om. Fordi jeg ser da også, når vi laver de ting, vi har lavet sammen, jamen du leverer jo. Så det er jo ikke sådan, du ikke leverer. Men det er måske det der med det lange, meget, meget lange forløb, der kan være sådan lige lidt langhåret. Ja, det er faktisk den refleksion, jeg har været igennem, og som er endt et andet sted, end det du præsenterer der. Ja, okay. Fordi refleksionen, det er derfor, jeg bevidst sagde det her før med, at når man først reagerer på det, så er det jo meget som person og profil, man tænker om sig selv, og hvad siger det her mig?
Ja. Men når jeg så ser mig selv i de teams, jeg sidder i de projekter, jeg driver, og jeg sidder jo typisk i en rolle, som er et mix af produktejer og projektleder. Og der er det helt tydeligt, at jeg har det rigtig fint i den del af processen, hvor vi er kreative, hvor vi skal finde på, hvor vi skal skabe visionen, hvor vi skal forstå problemet. Ja. Der kan jeg godt lide at bruge mine kræfter. Senere i processen, når vi går fra den fase, der handler om at skabe visionen og den store plan, til at nu skal vi ned i detaljen, der kan jeg godt være med, og der er det mere min disciplin, der gør, at hvis ikke der er andre, der tager den bold og samler den bold op, eller der ikke er andre til at gøre det, så er jeg i stand til at gøre det. Men i det øjeblik, der står en person ved siden af mig, eller sidder en person på mit team, der kan drive den del, så slipper jeg den, inden jeg overhovedet kommer ud af døren, og overlader den, og bruger teamet til den del. Og der har jeg det som profil rigtig fint med at slippe tøjlerne og sige, jamen, det er teamet, der sammen med mig kan drive det, og hvor jeg kan lægge de ting over på teamet. Det er godt formuleret. Det er faktisk også sådan, tror jeg, lidt hen ad vejen. Jeg tror ikke, jeg er så god til at altid have givet slip. Det øver jeg mig lidt på. Men jeg tror, det er sindssygt godt set. Og i stedet for altid at skulle være god til det hele, så sige, jo, jeg kan godt, men skulle jeg vælge, så var det nok bedre, at der er en, der elskede at gøre det frem for mig. Det er mega fedt. Og hvor kommer de? Det er også en vigtig ting, man skal holde fast i. Ikke? Hvor kommer hvor får man energi hen, og hvor bruger man energi? Og det er jo klart, når man nogle gange skal gøre noget, som man gør med viljestyrke frem for ren lyst, jamen, så kræver det også mere energi at gøre det. Så den der tankfulde energi, man har, den skal man også finde ud af, hvordan man anvender. 100%. Men man kunne også kigge på testen på den anden vinkel, fordi nu kigger vi selvfølgelig på delivery-tingen, men du ligger jo over top-innovatør på, du har 3 ting, du ligger over top-innovatør på opdagelse. Du er god til, ud fra testen. Det må jeg så se, om du også synes det i virkeligheden, men med at eksperimentere, med at associere, og den sidste det er med at observere, der ligger du jo over toppen af innovatører. Og med toppen ligger du på at netværke. Og så ligger du lidt under toppen på, hvad den hedder. Den sidste, det er lidt svært at læse igennem her. At det er spørge, men ikke at du er dårlig til det, men den ligger bare ikke så højt. Men du er jo helt langt over på mange af de andre. Ja. Så det der med at spørge omkring, og det der med at udfordre status quo, i den del, der ligger jeg lavere. Men de det andre, klart, det genkender jeg. Altså det genkender jeg sådan set meget klart. Altså jeg er som udgangspunkt observerende, og relativt stærk i meget hurtigt at forstå en situation, forstå det kan være et markedsområde, en markedsudfordring for en virksomhed, det kan være en intern udfordring i en organisation. Meget hurtigt til at forstå folks ambitioner og behov, og prøve at finde ind til, hvad er der af mulige måder at løse de behov på, de udfordringer på. Ja. Ja, for jeg tænker også, altså lige dit felt og eksperimentere, der er der altså også noget spændende, tror jeg. Man ligesom I kan gøre noget, som nogle gange vi andre ikke kan. Ja. Så det er nok også et fedt space, og måske, jeg ved ikke om du selv, hvad du tænker om det med at eksperimentere, om det er mest i det, du sidder med nu, eller om du altid har haft en måde, eller hvordan du gør det, kunne måske være spændende. Jamen jeg har, og det kan man sådan det kan man se, når man kigger ned over mit CV, at jeg har søgt det meste af min karriere positioner i organisationer, hvor jeg har kunne eksperimentere, hvor jeg har haft mulighed for at flytte ting meget hurtigt. Dybest set gå meget hurtigt fra eksperiment, konklusion til handling. Ja. Og jeg har også prøvet at være i organisationer, hvor det ikke var nemt. Typisk større organisationer, mere bureaukratiske organisationer. Og det brænder jeg simpelthen ikke for. Og der er vi tilbage ved dit statement, din lille udsagn før, ikke? Det der med at skulle håndtere et projekt, der måske bliver en succes om 3 til 5 år i en organisation, hvor der er mange stakeholders osv. Det er ikke der, jeg tænder.
Det er jo fedt. Det er jo fedt Ja, at vide. Altså det, ja. jeg tror virkelig, det er en kunst at navigere i. Mm. Øhm, jamen, du har jo reflekteret meget. Det havde jeg som et spørgsmål, og jeg har også sådan lidt arbejdet med styrker og svagheder. Det har du også selv lige været inde på. Er der mere, du lige tænker omkring selve profilen, sådan lige jeg ikke lige har fået spurgt ind, du godt kunne tænke dig at nævne? Øhm, nej, der er ikke så mange flere perspektiver som sådan, men jeg synes kombinationen af det at skulle svare på de her spørgsmål, og få et resultat, reflektere over det, og så i øvrigt efterfølgende skulle være tvunget til at sidde og dele det med dig. Og resten af verden har jo selvfølgelig, det har været med til at også give mig en presbold. Altså lige om Ja. lidt, så skal du sætte dig ned og sige noget forhåbentlig fornuftigt omkring det her. Og det gør ens refleksionsdybde, den bliver lige en tand dybere, Ja. end den måske ellers ville have været, ikke? Ja, for jeg har også tænkt, nu har jeg jo fået flere til at tage testen og sidde og kigge, og så blev jeg endnu mere nysgerrig. Så er det jo ikke en test lige pludselig. Nu skal jeg sidde også og finde ud af, hvordan skal jeg forholde mig til, hvad du siger, og hvad de andre Ja, siger. Så ja. måske er det sådan indirekte lidt sjovt at gå lidt, være flere, der har taget den. Ja. Og blive nysgerrig. Jamen, så tror jeg, vi lader den, jeg kalder IDNA, være lidt, og så kan vi tage det næste her, som handler om jamen holdet, at sætte et hold. Og det første sådan spørgsmål inden for at sætte et hold inden for innovation, det er, at hvem skal du have med på dit drømmehold for at lave et innovationsprojekt? Ja, der tror jeg, det er vigtigt lige at tegne et billede først i forhold til den kontekst, jeg arbejder i. Nu har vi været inde på, at jeg jo arbejder med software, og softwaren er jo sådan set bare et middel til at skabe enten en virtual reality-oplevelse eller et værktøj, man kan bruge på internettet til at gøre ting, eller hvad det nu kunne være. Mm. Og der har jeg sådan 2 spor, jeg har bevæget mig frem og tilbage i. Det ene spor, det er software as a service løsninger, altså løsninger, hvor du bygger noget software ud fra nogle forventede behov ude i markedet, og så ryger det op i luften, op i skyen, og så går du i gang med at trykke det ud i markedet og se, om du kan få nogle kunder til at bruge den platform, du har bygget. Og det er en måde at innovere på. Den anden måde at innovere på, det andet spor, jeg har været i, det er jo dybest set at være konsulent, der bygger en specialudviklet løsning til en kunde og kundens specifikke behov. Og der mange af de løsninger, jeg har lavet for kunder, har jo så været løsninger, som sidenhen, eller som kunden så skulle bruge over for deres kunder, eller de skulle bruge hos deres medarbejdere til at løse forskellige ting. Ja. Og hvor det at arbejde med software as a service, det har ligesom det kendetegn, at du bygger noget til mange. Du skal ud og finde et generelt behov ude i markedet, og så skal du ud og skaffe kunderne, der har det behov. Og så skal du lancere et produkt. Og essensen det er, at du er aldrig færdig, fordi det kan godt være, at du putter den her service op på internettet, og den bliver tilgængelig for kunderne, de begynder at bruge den. Men verden, den flytter sig jo, og derfor er du hele tiden nødt til at innovere videre på den platform, du har lanceret. Ja. Og der er nogen ude i verden, der, når man arbejder med sådan noget, så kommer de og spørger, hvornår er I færdige? og så mit cheeky svar, det er jo altid, at vi bliver aldrig færdige. Så det spørgsmål, du skal stille, det er, hvornår kan I begynde at lukke kunder ind på den her platform? Men I må aldrig tænke på det her som noget, der bliver færdigt, fordi så er din software as a service pakke, den er død. Når vi kigger på det at lave kundeløsninger, så kan man sige, der er perspektivet lidt anderledes, fordi der er projektet færdigt, når kontrakten er opfyldt. Man laver en aftale, man har en fælles vision af en eller anden karakter, og så bygger man det. Og når kunden er tilfreds, og kontrakten den er opfyldt, jamen så går man videre til det næste projekt. Ja. Så det er en anden måde at tænke på, og så er der også det perspektiv, at når man gør det her, så er der jo i virkeligheden 2. Der kommer en ny målgruppe ind i forhold til det, vi havde på Software as a Service, hvor du mere kigger ud på kunder, du gerne vil have ind på din platform. Når du laver et kundeprojekt i en konsulentverden, jamen så har du kunden som stakeholder, som den, der betaler regningen, og derfor har en vis vægt i forhold til at beslutte sig for, hvad skal løsningen indeholde. Men du har jo så også kundens kunde, den, der skal bruge softwaren. Det kan være, som jeg sagde før, det kan være internt, eller det kan være eksternt. Mm-hmm. Så der skal du lige pludselig til at balancere din innovation, og du skal have kunden med ind i din innovationsproces, og I skal gøre det sammen. Og det er sådan en særlig udfordring, og en spændende udfordring.
Ja, Så når det er sagt, ikke, og jeg skal beskrive drømmeholdet, så kommer jeg til at hoppe lidt frem og tilbage mellem de her to perspektiver, de to spor. Men men det giver jo oplagt, god mening. ja, og i min kontekst, som sagt, bygger software, og typisk software, det har også været lidt forskelligt, men de sidste mange år, der har det været software, som har skulle skabe oplevelser, så der ligger en form for narrativ, der ligger noget visuel kvalitet, der ligger et lydbillede, der ligger noget interaktion, du interagerer i et univers af en eller anden karakter, og derfor er mit hold selvfølgelig, det hold, jeg sætter sammen til det formål, præget af det. De aktører, der sidder på sådan et hold, er typisk en visionær produktejer, som kender den kontekst, løsningen skal leve i. Det kan være en produktejer, der kommer fra kunden. Det kan være en intern hos os, der er produktejer. Det kan være mig selv, som så repræsenterer kunden på vores team. Så har vi typisk, eller vi har altid udviklere, folk med engineering mindset, men som så også kan finde ud af at bygge ting og kode ting. Men også den kvalitet, der ligger i at kunne tænke system, kunne tænke arkitektur, kunne tænke frem og sige, hvis det er det her, vi gerne vil, så er vi nødt til at gøre de her ting først. Fordi hvis vi ikke gør det her først, så spænder vi ben for os selv senere. Så intet udviklingshold uden en udvikler eller flere. Og så er der i min kontekst 3 andre ekstremt vigtige aktører. Det er user experience, det er design, hvor vi kigger på det visuelle og interaktionsdesignet. Og så er der lyd i forhold til det at skabe en immersiv oplevelse, hvor du kan gå ind i et univers og føle, at alle dine sanser bliver påvirket på den rigtige måde. Ja. Så det, jeg kunne sige, det er de kompetencer, holdet skal have, og der vi, hvis du kigger på de kvaliteter, vi har og skal have som hold, så vil jeg sige, det er grundlæggende det at kunne drive og have en fælles vision for det, vi skal bygge sammen, kombineret med en perfid kvalitets- og detailorientering. Ja. Og det er jo der, hvor jeg har brug for hjælp. Visionen, den elsker jeg, men det andet, der bliver det et bedre hold, hvis vi sammen som hold kan få det mindset op, få det mindset højt op på vores dagsorden. En ting er, at vi har den fælles vision, der driver frem mod, men det er også så kombineret med det at være dybt insisterende på, at det vi bygger hen mod den vision, det er kvalitetsorienteret, og helt ned i detaljen lever op til vores vision. Ja. Ja, nu har jeg jo prøvet, jeg har jo ikke været en del af hold på den måde, men vi prøvede jo at lave noget, hvor vi også stod nærmest og designede ind i VR. Og når jeg tænker over det, og også det du siger nu, altså jeg kan også godt mærke, at du er virkelig den, der samler. Altså du var den, der ligesom fik det til at, også vi andre ligesom havde det fedt på, det hold, vi så kan sige. Det var meget kunde-jer-forhold, kan man sige. Men det endte jo også med, at vi havde det meget sjovt, altså design ind i VR. Det var en fed oplevelse det var for mig fedt, at du også egentlig gav noget tilbage til mig som kunde, og så sagde, det var faktisk også en fed oplevelse for os. Sådan havde vi ikke lige prøvet det før. Så du er god til det der med at inddrage andre og sådan noget. Det er i hvert fald, hvad jeg oplever også. Så du er god til at hjælpe holdet med at forme sig, tror jeg. Ja, men det tror jeg også, at det ligger dybt i mig, at jeg kommer ikke og fortæller dig, hvordan du skal gøre. Jeg kommer og viser dig mulige måder at gøre ting på, og så skal vi prøve at lege sammen, for at finde ud af, hvad er det rigtige. Altså, hvor er det meningsfyldte henne. Og det gælder også, altså det gælder jo også, det kommer måske også tilbage til lidt senere, når vi sådan mere skal snakke om taktikker og rejse i det her, men holdet, det at lede holdet, når vi sidder på sådan et projekt, der leder jeg i meget høj grad igennem visionen og min kontekstforståelse i forhold til, hvad det er, kunden gerne vil. Ja. Selve den daglige proces omkring det at drive projektet er en holdsport, hvor vi arbejder på en måde, der gør, at de enkelte holddeltagere stort set selv vælger opgaver ud, selvfølgelig ud fra prioritet, men meget frit kan vælge, hvad skal der ske i dag? Hvad er vigtigt for mine andre holdmedlemmer? Ja. Og der er det ikke mig som produktejer, der sidder og fortæller holdet, nu skal du gøre det, og nu skal du gøre det, og nu skal du gøre det. Der er det i højere grad holdet, der sammen siger, det er det her, der er vigtigt, vi får gjort, hvis vi skal nå derhen om 14 dage. Og derfor gør jeg det her. Ja. Og hvis der er så nogen, der har et problem, eller ikke et problem med det, men hvis der er nogen, der har et andet behov, så siger, jeg har faktisk brug for, at du gør noget andet.
Ja. Fordi ellers så kan jeg ikke komme videre med det, jeg skal. Så har man en hurtig snak om det, og så får man løst det. Det er også vigtigt. Mm. Altså, det her med at arbejde sammen om et. Jeg har også nogle gange set det der, når det ikke sker. Jeg har mine ting, og tak. jeg er faktisk ligeglad med dig, fordi jeg skal nå mine egne resultater, KPI'er, whatever. Altså sådan en person vil ikke på et hold i det sted, jeg sidder nu. Ja. En person, der tænker på den måde, vil ikke holde i 14 dage. Nej, det tror jeg faktisk er meget det vil simpelthen ikke lade sig gøre. Det går sgu ikke. Det går aldrig, synes jeg. Nej, men jo. Nogle scenarier kunne det måske godt, ikke? Det er bare ikke sjovt at arbejde. Er det måske også som type? Det gad jeg ikke rigtig at være i. Nej. Skal jeg prøve at se? Jo, du kommer selv ind på nogle af de spørgsmål, jeg har, men det gør nu heller ikke noget. Der var en her, jeg også synes er spændende, fordi jeg tror, det giver mig god mening med drømmehold. Jeg kan godt forstå, hvordan det er, og jeg kan jo se det også, når vi arbejder sammen. Men der er jo også, når man spiller en sport, så er der jo også modstandere. Og det er der jo også, jeg ved ikke om det er holdet, men den største modstander, jeg kan komme på, det er modstand mod forandring, eller direkte nogen, der faktisk prøver at stoppe dig. Ja. Så jeg ved ikke, om du kan prøve at sætte nogle ord på, hvordan du måske håndterer modstanderne, eller forholder dig til dem, eller hvem de er. Mm-hmm. Ja, det er jo et farligt sted, vi går hen her, fordi... Du må dele, hvad du vil. Jo, tak. Og jeg vil tillade mig ikke at nævne nogen navne eller kundenavne i den her sammenhæng. Men man kan sige, når man sidder som hold i en konsulentforretning, og når man som hold i øvrigt er velfungerende, jamen så er der ikke så mange indre fjender som sådan. Altså der er ikke så mange indre modstandere, du skal håndtere. Så er det i højere grad din kunde, du skal håndtere, og det er din kundes interessenter. Altså lad os nu sige, når jeg siger kunde i den her sammenhæng, jamen så er det en forretning, det er en virksomhed, der har behov for en løsning, og der sidder så en person eller nogle personer, som er med til at drive det projekt, vi udvikler sammen, og de har en række stakeholders rundt om sig. Ja. Og der, det er nok der, og jeg kan ikke lide at bruge ordet modstander, men når jeg taler om kunde, men det er der, vi kan opleve, at vi skal arbejde ud fra det innovationsperspektiv med enten direkte, altså med den direkte projektleder, vi arbejder med at hjælpe den person med at flytte sig og rykke sig i forhold til muligheden. Det er sjældent, det er svært. Altså dem, der søger hen mod den her type løsninger, vi laver, dem, der vælger at drive sådan et projekt for kundesiden, de er som regel, ligesom dig, Jeppe, parat til at rykke sig meget hurtigt. Ja. Så det, de typisk har hjælp til, det er at få deres organisation med sig. Og der handler det meget, meget høj grad for os om at komme hurtigt frem til noget, vi kan demonstrere, som vores projektlederen hos kunden kan vise internt, enten det vi bygger, eller eksempler fra andre cases, hvor man kan vise, jamen det her, vi er i gang med at bygge, det kunne have det her outcome, det kunne være den her oplevelse. Og det er en del af vores, den industri, vi er i, at når vi laver virtual reality-oplevelser, så er der rigtig mange, der aldrig har prøvet det. Ja. De har aldrig haft briller på hovedet, og hvis de har, så har de muligvis haft briller på hovedet, ved at sidde op på en rutsjebane og har fået det meget skidt bagefter, fordi de kørte igennem en rutsjebane med VR-briller på, og det er absolut ikke behageligt på nogen måde. Nej, det vil jeg også sige, det er en af dem, hvor jeg er ikke køresyg. Men der så efter var man så alligevel køresyg, ja. Ja. Og det er den, vi er op imod i mange scenarier, hvis jeg skal forenkle det lidt, at vi skal vise nogen, som har et negativ eller neutral eller ikke-holdning til, hvad det her er for noget, og måske lidt kigger på det som et stykke legetøj. Ja. Så det er et eksempel. Der er selvfølgelig også mange andre måder, der kan opstå modstand på i organisationer i forhold til forandringer generelt. Men det er der, hvor vi ligesom skal gå ind til benet. At vi kan møde nogle udfordringer, hvor vi både skal vise, hvordan ting kan spille sig ud, men også være i stand til, det er også ekstremt vigtigt, at argumentere for de valg, vi tager, når vi bygger en løsning. Og noget af det, som vi jo kommer ud i, det er, at fordi vi bygger noget, der minder om et computerspil, så har vi nogle af de samme udfordringer, som man har i computerspilsbranchen i forhold til, jamen, hvordan ser karakterer ud, hvordan ser objekter ud, hvordan interagerer man med objekter i en oplevelse, og hvor vi jo mange gange holder os et stykke fra virkeligheden. Ja. Altså, for at give et eksempel, at du kan have et realistisk miljø, hvor du går rundt på en fabrik,
Men din kollega, han er en tegneseriefigur med pølsefingre Ja. og en stor rød tud. Og det er han af forskellige årsager, i forhold til produktionsteknisk, animationsmæssigt osv., og omkostningsmæssigt. Og det at kunne argumentere for, hvorfor ser den karakter sådan ud, hvorfor ligner det ikke et rigtigt menneske, det kan være sådan et eksempel på noget, hvor man skal både vise, jamen det kan godt fungere, der er en tegneseriefigur i den her produktionshal, og samtidig argumentere for, hvorfor er det en tegneseriefigur, uden at vi skal gå ned i dybden af det i den her samtale. Men det kunne være et eksempel. Ja, man kan også bare sige, nu sidder vi her og snakker. Der er ingen tvivl om, jeg kan bedre lide at sidde med dig i virkeligheden. Men, Tak. og jeg tænker også nogle gange, der er nogle micro-expressions, eller hvad man siger, som vi kan måske blive lidt mere mekaniske, helt naturligt, fordi du også bare sidder og kigger på mig som en okay. Du får meget rare øjne herinde, vil jeg sige. Ja, det var dejligt. Ja. men det bliver også hurtigt naturligt, hvis man, selvom vi er tegneseriefigurer, så men det skal man opleve. Altså, I skal have dem ind og kigge. Det er okay. I kan godt overleve med, at det ikke er for real. Hvilket måske heller ikke er altid helt rart, hvis det bliver alt for virkeligt. Hvis man står 200 meter oppe i luften på en planke og skal gå ud på den, så i VR, så er det ikke nødvendigvis rart, nej. Nej, og i virkeligheden, når man står, Richies, hvad hedder den? Plank Experience. Ja. Så er det faktisk ligegyldigt, man godt kan se det i computer. Der er rigtig mange, der ikke skal derop og stå. Det er der. Jamen fedt. Jamen altså, jeg kan godt lide din, den måde, jeg hører dig også fortælle om det, er lidt, at jamen, I har det her homogene og harmoni på holdet, men I kan jo ikke altid kontrollere det udefrakommende. Så i stedet for at kalde det modstand, så er det måske mere, vi skal lige finde ud af, hvordan vi håndterer det, der kommer der. Og det er ikke altid ens, så vi skal lige sadle om, måske ikke som team, men bare lige for, hvad der rammer, og hvad der kommer, og hvad vi skal fokusere på. Ja. Og som konsulenthus være opmærksom på, at vores kontakt hos kunden skal jo have hjælp til at håndtere den interne proces og stakeholder management osv. Ikke? Ja, yes. Jamen, det kan jeg godt lide, den tanke. Ja. Det behøver jo ikke altid at være de der modstandere over på den anden side. Det kan jo også bare være noget, man skal gøre i fællesskab. Ja. Jamen altså, lad os da hoppe lidt over i noget taktik, tænker jeg. Og først og fremmest, så er det jo bare lidt sådan meget bredt. Der har jeg bare skrevet, om I arbejder med nogle metoder og filosofier eller strategier, I har mere fokus på, enten nogle kendte, eller det behøver heller ikke at være noget, hvor du skal name drop, men lidt om, når jeg siger det, hvad du tænker, og hvad I gør. Ja. Jamen, jeg helt klar, altså i forhold til taktik, det er der, hvor vi starter i et projekt, når først vi ellers er blevet enige om, at vi skal lave et projekt med en kunde. Det er at kigge på værdien for brugeren. Ja. Hvad er det for nogle mennesker og profiler, der skal være i det her, som vi bygger? Og det kommer faktisk før forretningsværdien, eller det kommer selvfølgelig efter i en kronologisk verden, men hvor du kan sige, forretningsværdien, den har vi diskuteret som en del af vores kontraktsindgåelse, at er der en værdi i det her for kunden, men for at den værdi kan indfries, så skal der være nogle brugere, som klapper i hænderne og strømmer hen til løsningen, når den er bygget, og gør det, fordi at den er værdifuld for brugeren. Den løser et problem for brugeren. Ja. Så det er sådan en helt grundlæggende metode for os, at vi starter projektet der. Værdi for brugeren, og så det at lave noget, som udover det har værdi for brugeren, og det er sådan helt klassisk, og det UX, det user experience der, er det brugbart? Det kan godt være, det er værdifuldt, men hvis ikke det er brugbart, så kan det være lige meget, at det er værdifuldt. Og der findes usædvanligt mange eksempler i verdenshistorien på software, der er blevet lanceret, som potentielt kunne være enormt værdifuld software, men det er fuldstændig håbløst at bruge for den gennemsnitlige bruger. Så det er nummer 2, og nummer 3, det er realiserbarheden. Altså, det kan godt være, at det er værdifuldt for brugeren. Det kan også være, at vi kan bygge noget, der er brugbart, men det kommer til at koste os spidsen af en jetjager at gøre det. Ja. Eller der er andre afhængigheder, der gør, at det vil være ekstremt svært at gøre. Så det er også vigtigt, det der med at sige, kan vi få det sidste med, så vi har de 3 ting på plads. Det er værdifuldt, det er brugbart, og det er realiserbart. Det er sådan, det er grundsubstansen i vores taktik, og alt andet i forhold til det at drive et projekt frem, det er bygget rundt om det. Ja. Det smager lidt af det er også det der strategizer faktisk er inde på. Så smager det også af
design thinking og den Ja, agile tankegang, det der med at have brugeren i fokus og det emotionelle aspekt med os. ja, Det nytter ikke noget bare at være kælderingeniør. Komme op, og så lige pludselig så, hvad har I lavet i alle de år? ja, ja. Jamen, det er virkelig, okay, det giver super god mening for mig. Ja, Ja, og der kan du sige, metodemæssigt, der køber vi jo 100% ind på agile metoder i vores udviklingsproces, og det kan være det typiske Scrum eller Kanban, eller et mix af dem. ja, Og det er ikke rent det ene eller rent det andet. Jeg tror, der er mange derude, der sidder og nikker, når de siger, jamen det der Scrum, vi kører det, vi kalder Scrum Bot. Altså vi kører Scrum, men vi gør lige sådan her, lige det der anderledes, ja, fordi det passer til os. Og det er fint, at man gør det, men man skal bare sørge for, at det er noget, man kan reproducere, og man som hold gør det igen og igen. Og man så ikke ja. lige følger lærebogen til punkt og prikke, det er sådan set fint nok, men man skal gøre det, der passer ind i ens virkelighed. Jeg kan fuldstændig følge den. Nu har jeg selv også været på Scrum-kursus, og hold da op. Altså, hvis du følger deres religion, så ja, det bliver godt nok også rigid på et tidspunkt. Altså, men der er nogle virkelig gode elementer, Ja, ja, hvor jeg faktisk kan se, kommer fra den mere klassiske projektledelse. Altså, der er virkelig nogle gode elementer på, lad nu være med at lave noget, der ikke giver mening. ja. Gå videre, eller ja, helt klassisk, lad os lige mødes og snakkes lidt oftere. Er I alle med? Ja, Nu men når du lige vi selv nævner. taler jo sammen hver dag på holdet. Vi Ja, starter dagen okay. med at tale sammen. Så I holder den, trods alt, daily stand-up, den holder I fast Den i? er vi fuldstændig religiøse omkring. Ja. Jamen, det er også vildt, hvor hurtigt man kan rette ind, når det Ja, er. ja. Er det så, nu er det blevet meget specifikt, men det er bare lige fordi, du selv nævner det. Er det så, når I har et projekt, eller er det bare sådan daglig check-in? Vi i virksomheden nu, og nu er vi jo ikke super mange mennesker, lige nu er vi omkring 15. Okay. Der starter vi dagen med et stand-up for hele firmaet, Ja. hvor man lige, og det tager 5 minutter, 7 minutter, og hvis chefen han begynder at tale lidt længere, så kan det også tage 10 minutter. Men det prøver han at lade være med, fordi det handler grundlæggende om, at holdet lige får sagt, hver især får sagt, det er det her, jeg laver i dag. Ja. Man får mulighed for på firmaniveau, altså på det store holdsniveau, og lige sige, hov, det kan jeg hjælpe dig med. Jeg har en dims liggende i skuffen, der kan det der. Og også lige mærke, hvor er folk henne. Og det foregår via Teams, så man kan også være hjemme og gøre det osv. Og det tager som sagt 5-7 minutter, og så er der projekt Scrum bagefter, stand-up, på de hold. Og der har vi typisk, altså igen, vi er 15 mand, så vi har typisk 2 eller 3 projekter kørende på en gang. Og der møder man så 5 minutter, 10 minutter projekt stand-up, og man kan sågar nå 2 projekt stand-up, hvis man er involveret i 2 projekter på en gang. Ja. Og der er det bare vigtigt det der med, og der er noget af det der omkring religionen i Scrum, som er super vigtigt, at man ligesom vælger at sige, det der slacker vi lidt, det der holder vi simpelthen 100% fast, og noget af det, vi holder 100% fast på, det er, at vi diskuterer ikke løsninger. Nej. På problemer på stand-up, fordi så begynder det at blive en diskussion, altså, det og lige pludselig er der gået en halv time, og så sidder folk ved stress over, ikke de kommer i gang med at lave det, de skal lave. Så det der med at meget hurtigt kunne sige, okay, men der er et eller andet her, der blokerer i forhold til Børge, der skal lave det her i dag. Kunne I to ikke lige tage en snak om det bagefter? Ja. Og lige præcis det der, jeg sagde der, det synes jeg er noget af det vigtigste, det her. Altså, at du får skabt det der flow, der gør, at der ikke er nogen, der stopper deres arbejde 2:00 om eftermiddagen, eller bliver stoppet i deres arbejde, fordi de mangler et eller andet. Fordi den fanger man ligesom der om morgenen, at jeg har det her behov i dag, og så får man klidet af meget hurtigt efter mødet. Med en dialog, hvad kan du gøre for mig, så jeg kommer igennem dagen uden problemer, ikke? Eller omvendt, hvad kan jeg gøre for dig? Ja, man kan også sige, nu siger du om eftermiddagen, altså hvis du ikke kører daily stand-up, så kan det jo være, at der er nogen, der står stille i dage. Jamen og der er nogen, der skammer sig lidt over det, så siger de ikke noget, og lige pludselig så opdager projektlederen, der er et hjørne af projektet, der er fuldstændig sejler, ikke? Det kan simpelthen ikke lade sig gøre i Scrum. Så skal det være hele holdet, der lukker øjnene, ikke? Det er der ikke så mange, der har lyst til. Nej, på et tidspunkt, så kan du ikke lukke dem nok. Nej, nu kan du ikke lukke dem nok, for så står problemet lige foran dig. Ja. Jo, men det næste her, den havde jeg også lidt problemer med det spørgsmål sidste gang i kvæg, at det kommer man helt naturligt til at snakke om. Men hvordan ser en innovationsværktøjskasse ud? Sidste gang kom vi frem til, at den kan se meget forskellig ud fra gang til gang. Jamen, det tror jeg på. Ja.
Nu har vi jo nævnt et par af værktøjerne Ja, allerede i forhold til Scrum og Kanban, som har hver deres styrker og svagheder. ja, Men ellers så synes jeg, der er jo, der er jo en fed palette derude af business model canvas og andre modeller, men det er jo svært at svare på sådan meget entydigt, som du selv siger. Jamen, ja, det kommer an på konteksten. Hvad ja, er det, du skal arbejde med? Hvad er det inden for hvilke områder, du skal innovere? Er det en helt ny forretningsmodel, du skal ud og opfinde, eller er du ude i en justering af en retning inden for et givet område, hvor dit udfaldsrum er mindre, og hvor din spilleplade er mere kendt? Så kan det være nogle andre værktøjer, du skal bruge. ja, Men jeg tror meget på det der med at kigge lidt ud over egen næsetip. Altså nu er jeg jo kommercielt uddannet, kan mærke, og derfor er der sådan min grund-DNA, der er sådan en masse omkring forretningsstrategi og business cases og så videre, hvor jeg måske i virkeligheden får mere inspiration af at arbejde med en UX, der hiver et værktøj på banen, som udfordrer mig ja, på, hvordan jeg tænker. ja, Øhm, jeg havde en UX'er på et tidspunkt, hvor vi skulle starte op, bygge et helt nyt produkt, og hvor hun insisterede på, at vi skulle starte med at snakke værdier. okay, ja, Hvad for nogle værdier skulle det her produkt udtrykke? ja, Ikke værdifuldhed, men når man mødte produktet, hvad skulle man så stå tilbage med? Ligesom hvis man møder et menneske, er det et rart menneske, eller er det ja, et dygtigt menneske, eller et vidende menneske, eller hvad er det for et menneske, man står for? ja, Og hun insisterede på, at vi skulle starte med at tale om det her produkt, ikke som en menneske, eller som et dyr, eller det er noget pjat, ikke? jo, Men vi skulle ligesom prøve at lave en øvelse, hvor vi sagde, okay, hvis du møder det her produkt, hvad kunne værdierne i det her produkt så være? Er det hurtigt? Er det nemt? Er det umiddelbart? Er det ungt? Er det gammelt? Hvad for nogle værdier udstråler? Det var en super interessant det, diskussion for en som mig, der sad der. Vi skal bare videre. ja, Vi skal kode noget kode, så vi kan få noget ud til kunderne. ja, ja, Jeg ikke sidde her og snakke værdier ja, det hele er dagen. nok meget, jamen, det er nok meget Det sundt var, at det prøve var noget nyt. ekstremt værdifuldt. Jamen, det var Ja, ekstremt det var værdifuldt. værdifuldt, ja, at snakke om Jamen, værdier. og især værdifuldt i forhold til, når du så senere hen skulle foretage valg. Ja, Vi fandt, jeg vil ikke gå ned i substansen af, hvad det var for nogle værdier, vi kom ind til, nej, men vi fandt frem til 3 kerneværdier, som produktet skulle udstråle, som jeg skrev ind i. Jeg lavede sådan en produkt statement. Hvad er vores value proposition for det her produkt? Og der brugte jeg de 3 værdibegreber som en del af den beskrivelse, som var et par sætninger. Og det betød så efter, og det var sådan en god måde, ligesom meget hurtigt, det var dybest set et elevator pitch, man kunne fyre af, og som holdet var fuldstændig enige om, fordi vi havde diskuteret frem til de her 3 kerneværdier i produktet. Og så var det en ekstremt god rettesnor til senere, når man sad og skulle tage svære beslutninger. Vi har fået den her request fra en kunde, der gerne vil have den her feature, eller whatever. Det at kunne kigge på værdisættet, udover selvfølgelig også at kigge på, hvad produktet skal kunne i sig selv, men også kigge på værdisættet. Giver det mening at tage det her request ind i vores produkt ud fra vores værdisæt, eller giver det ikke mening? Og det hjalp virkelig på nogle beslutninger, eller mange beslutninger undervejs i processen. Ja. Spændende. Som ikke står i en business case eller i en projektplan, ikke? Nej, lige præcis. Ja. Jo, så den sidste inden for taktik, den arbejder jeg en del med selv, og det er, jeg kalder det et filter, sådan lidt en innovationsfilter. Jeg ved ikke om, hvordan det vi bruger det til, det er meget at finde ud af, at det først og fremmest er det innovation, eller skal det et andet sted hen, eller er det en god idé, eller hvordan man tit, så skal man selvfølgelig også teste, om det er en god idé. Men har I nogle filtre, det er selvfølgelig anderledes, når I kommer som konsulent, men har I nogle filtre, hvor I ligesom kan styre lidt efter, at det er lidt standardfilter, der tager vi noget fra, eller jeg ved ikke, om det giver mening for dig? Jo, det giver rigtig meget mening. Og der er jo den her gamle sætning, der hedder, det er altid skomagerens børn, der går i de dårligste sko, ikke? Jo. Og der må vi også bare erkende som virksomhed, at det er ikke fordi, vi er gode til at innovere internt, men vores fokus ligger i dagligdagen mere på den innovation, der foregår sammen med kunden. Ja. Så man kan sige, at vores proces
på trods af, at jeg synes jo grundlæggende, at vi er gode til at innovere, også i forhold til vores egne processer og de arbejdsredskaber, vi hiver ned af hylden, og vores... lige nu er det jo selvfølgelig AI, og fylder enormt meget, og vores måde at kigge på det på, synes jeg også er god og relevant. Men jeg må også konstatere, at vi har ikke så mange processer omkring det. Altså, vores processer i forhold til at innovere med kunden er stærkere og langt mere beskrevne, indarbejdet i vores måde at arbejde på, og hvor vores interne proces omkring egen innovation, jamen det er sådan, så er der en, der får en god idé, og så kigger vi på den. Og det første filter, det er, at man går til CEO'en, ikke? Når man kun er 15 mand, så er der ikke ret langt hen til CEO'en. Og siger, skal vi ikke gøre det der? Så siger han enten thumbs up, eller han stiller 5 spørgsmål, og så siger han thumbs up eller thumbs down, ikke? Ja. Og så er vi videre. Så det er jo et filter. Ja, det er det, ja. Og så har vi nogle altså vi tager nogle fornuftige snakke en gang imellem om, som burde vi gøre mere ved det der. Ja. Og hvor vi sætter os ned og diskuterer, om skulle vi investere nogle kræfter i og gøre det. Og der er filtret dybest set, om vi synes, vi kan retfærdiggøre at tage tid væk fra kundeprojekter. Altså det er jo vores målestok at tage øjnene væk fra et kundeprojekt for at gøre noget internt, hvor vi så ikke kan sende fakturer til nogen, men måske kan blive dygtigere, og derfor senere hen i vores konsulentforretning kan levere bedre og billigere eller mere for pengene. Ja. Jamen det giver god mening. Det er også, man skal jo også huske ligesom udgangspunktet for, hvor man sidder. Og det giver jo god mening, at nogle gange er det nok ikke innovation for jer, det I møder ved kunderne. Det er lidt day-to-day business, og andre gange kan det være, der kommer noget, hvor I tænker, okay, sådan har vi ikke lige vendt den før. Det er meget interessant. Det kunne da være, at vi skulle lægge den på hylden til en anden gang. Ja, det kan jeg godt følge. Det er selvfølgelig lidt anderledes. Okay, jamen altså tiden den går. Nu er der gået 45 minutter. Vi må hellere komme lidt over i noget rejse også, tænker jeg. Yes. Men mener du har noget, der brænder på i taktikken? Nej, jeg er klar til rejsen. Du er klar til rejsen? Ja. Jamen lad os sige, hvordan ser et godt innovationsforløb ud for dig? Jamen det starter helt banalt med, at man bruger en masse kræfter, og typisk langt flere, end man lige forestillede sig, man skulle, på at forstå det problem, man skal løse. Forstå muligheder, altså forstå problemet, blive hængende i problemet, indtil man har forstået det. Stil de berømte 5 whys til, at du kommer ned til root cause. Undgå scenariet, hvor du prøver at få brugeren til at fortælle dig, hvad de gerne vil have, og i stedet for at fokusere på, hvad de har brug for. Forholder det til udfaldsrummet, altså hvad er mulighederne, hvis vi først har forstået problemet, hvad er vores mulige løsningsscenarier, hvad er de eksisterende løsninger, hvad gør brugerne i dag for at løse det problem, fordi det er sjældent, vi løber ud i noget, hvor der ikke findes en eksisterende løsning. Det er meget sjældent, der er problemer der, ikke? Men de er bare ikke gode nok, så det er også det der med at kigge på de eksisterende løsninger. Og så handler det, og du kan sige, det er det, man er fokuseret på. Øvelsen bliver kun bedre af, at du involverer brugerne så meget som overhovedet muligt i den fase. Det er nogle gange svært, fordi du har sådan en lyst til at sige, vi kender løsningen på problemet, så vi skal godt bare komme til løsningen og gå i gang med at lave den. Men værdien af at få brugerne med på den rejse er helt ubeskrivelig, hvis du håndterer det på den rigtige måde. Og som sagt, at undgå situationen, hvor du beder brugerne om at fortælle dig, hvad de gerne vil have. Fordi der vil du ikke hen, fordi de ved de ikke. Nej. Og de kender ikke mulighederne. Nej, det bliver bare en begrænsende faktor frem for... Ja. Så hvis jeg skal vores projektrejse ned til dens kerne, så er det at involvere brugeren og sammen kigge på det her problem, komme ind til kernen af det, og så blive ved med at involvere brugeren. Så før du overhovedet har bygget noget, så har du brugeren med på din rejse. Undervejs, så lader du brugeren prøve det, du bygger. Og hvis du bygger et stykke software, der skal op i skyen og være software as a service, så skal du fra start have den erkendelse, der hedder, at det bliver aldrig færdigt. Og jeg har en person, jeg er meget stor fan af, han hedder Guy Kawasaki. Og han har lavet sådan han har lavet mange ting, men han har blandt andet lavet en video på et tidspunkt, hvor et af hans mantraer, det er, don't worry, be crappy. Og det handler ikke om, at man skal sælge lortesoftware, men det handler om, at man skal passe på, at man ikke ender i, at man bygger det perfekte produkt, før man putter det ud i markedet, eller før man lader nogen prøve det. Fordi det er i mødet med den afprøvning,
at du finder ud af, hvor den virkelige værdi er henne. Ja. Så don't worry, be crappy. Få dine ting ud, byg noget, få nogen til at prøve at bruge det. Hvis det er software as a service, jamen prøv at definere, hvad er minimal viable product for den her løsning. Skub det ud, når du har det, eller tror du har det. Ja. Og så være klar til at skynde dig og hjælpe kunderne med at dække de huller af, som du selvfølgelig har, fordi du har ikke bygget det hele endnu. Du har ikke den fulde palette af features, men du har nok til, at der er nogen, der potentielt vil have lyst til at bruge det og leve med de begrænsninger, der måtte være i din løsning. Men jo før du gør det, jo mere sikker, og jo før der er nogen, der synes, det er interessant, og vil bruge deres tid på at bruge produktet og deres penge eventuelt, jo før ved du, at du har noget, der har en værdiskabelse. Ja. Don't worry, be crappy. Jeg har også hørt LinkedIn founderen, han har også sagt ship fast and ship often. Så også bare kom derud og vis noget. Ja, og det er også det er sådan en lidt anden vinkel, men også en, jeg lærte i en softwarevirksomhed. Jeg sad i en periode, hvor man gik fra at release den her cloud software hver 3. måned. Ja. Så man sad og byggede features i 3. Man havde en ambition om at release hver 3. måned. I realiteten så gjorde man det hver 6. måned, fordi når de 3 måneder var gået, så var man ikke færdig med alle de features, man gerne ville være færdig med. Okay. Og når man så nærmede sig deadline derefter, så var der fejl i softwaren, så skulle det rettes, og så sad man typisk i flere døgn og arbejdede 24 timer i døgnet for at blive færdig, og så lancerede man sig, og så viste det sig, at der stadig var fejl. Og kunderne blev frustreret over, at der gik så lang tid mellem softwareopdateringen, og så blev de frustreret over, at der var fejl i softwaren. Ja. Ham her, og det var så udviklingschefen, der satte sig for at sige, at vi skal ikke release hver 3. måned eller hver 6. måned. Vi skal release, når der er noget at release. Og det vil sige, efter et års tid, hvor de arbejdede intens med det her, så blev der releaset 2 til 3 gange om ugen. Og det var, når release manageren han havde tjekket, at tingene fungerede. Så trykkede man på knappen, og det vil sige, at de inkrementer, man releasede, var langt mindre, og det betyder bare, at der er langt mindre risiko for at introducere nye fejl i softwaren. Ja, klart. Det er smart. Ja. Det var en fed måde at gøre det på. Og der ligger en masse ned under det, som er nødvendigt for, at det kan lade sig gøre, i forhold til dine processer og måden, du tester på, og alle de der ting. Og der ligger også nogle konsekvenser for kunden, i og med, at deres software hele tiden udvikler sig. Så kunden skal jo også være klar til at acceptere, at når jeg tænder for min computer i morgen tid, så kan det være, at der er kommet en ny feature, eller der er forsvundet en feature. Ja, selvfølgelig. Noget helt andet, det er, gør du noget specielt før og efter et innovationsforløb? Jeg har nogle gange, det kommer også an på, hvad det er, men nogle gange kan det være meget interessant, i hvert fald for det, jeg sidder med, og tidligere siddet med, at kigge ind i noget exit-strategier. Altså, hvornår er det ikke innovation mere, eller hvornår er der en afslutning, og så have lidt øje på den, fordi det handler også meget om, hvornår, måske også lidt det der med, hvornår er man færdig med det her forløb, eller så et eller andet før og efter, eller måske noget exit-strategi. Har du nogensinde tænkt det sådan noget? Ja, det har jeg. Men se det bagspejlet. Slet ikke nok. Jeg synes, det er en super interessant diskussion. Ja. Og det er jo lidt... Den lugter jo lidt hen af også det begreb, vi kender fra Scrum, der hedder definition of done. Ja, altså, hvornår er en task, hvornår er en epic, hvornår er noget done. Og det er en utrolig svær disciplin at definere. Det. Og det er sådan set bare ganget op i forhold til din exit-strategi. Ja. Altså, hvornår går du fra, at det er et innovationsforløb til, at det går i drift, eller at det er afleveret til nogle helt andre investorer, eller at du lukker skidtet ned. Ja. Det kan kriterierne for det, de er mega interessante og relevante at diskutere, inden du overhovedet går i gang. Og jeg har slet ikke gjort det nok, og jeg bliver dybt inspireret af den her samtale i forhold til det. Fordi, Jamen det kan da være, vi skal dykke ned i den en anden gang, og så sige, nu laver vi en retrospektiv på den del. Det vil jeg i hvert fald gerne være med på, for jeg synes, det er... Jeg tror, jeg er ikke sikker på, at det faktisk er let. Det er heller ikke sikkert, at du ved det, når du starter helt. Nej. Og det er det, der gør måske. Præcis. Ja. Præcis. Jamen lad den da lige ligge der, så den kan vi da tage en ny på. Og så ved jeg ikke om... tiden går bare så hurtigt. Der er en ting, jeg i hvert fald vil nå at spørge dig om, men jeg synes også, den er god. Det er, om du kan fortælle om nogle op- og nedture i relation til innovationsprojekter. Et eller andet, du tænker sådan, der kunne være spændende at nævne.
Jamen, det jeg kommer til at sige, er sådan set to sider af samme mønt. Jeg har prøvet begge dele. Øh, og nu, det er sjovt, nu sidder jeg lige og reflekterer samtidig med, at jeg skal sige ordene, at vi har været omkring det her med lange processer, og at det måske ikke ligger til min profil. Og så samtidig, så har jeg været igennem nogle lange processer, hvor jeg har udviklet produkter, og jeg har prøvet opturen over at udvikle noget, som lykkedes, og hvor man kan sige, at den største optur ligger ikke i, at du på den store bane lykkes, og at din exit-strategi lykkes, og du kan cashe ud og så videre. Ikke fordi jeg casher ud på nogen måde, i synderlig grad på den succesfulde projekt, men jeg lykkes med at bygge et projekt, hvor opturen kommer fra, at du har brugere, der begynder at bruge det. Ja. Og du begynder at se en pengestrøm fra det. Nu har du arbejdet på det et par år, og når det er software as a service, så ser du ikke en rød reje, før folk begynder at betale abonnementet. Det vil sige, at det kommer først meget langt nede i processen. Så det vil sige, at du har nogle investorer, der står under dig i nakken, og som gerne vil se et afkast på et tidspunkt på de mange dage og timer og måneder, du bruger på at udvikle produktet. Og det der øjeblik, hvor du begynder at se folk bruge det, og der kommer et output fra det værktøj, du har svedt og grædt for at få op at flyve. Det er et fantastisk øjeblik. Det Og de begynder at give dig feedback. De begynder at sige, det er super fedt det her, men jeg kunne også godt bruge det her, og du så har den dialog. Der begynder du at mærke, det er, når du begynder at mærke, at vi har delt med fat i noget. Og så har jeg prøvet den modsatte også, hvor jeg bygger et produkt, som folk prøver, og vi kom meget langt, og vi brugte 5 år på det. Og byggede noget, som vi selv synes var godt. Og som dem, der prøvede det, synes var godt. Men som ingen tog i brug for alvor. Okay, det må også være hårdt. Det må være hårdt, når man så står... Det er en hård proces, at man står der med et produkt, man synes er godt, og dem, der prøver det, siger, det er genialt, det der produkt. Men når det så skal skabe værdi ude i den virkelige verden, ude på fabriksgulvet, hvor det her produkt kunne bruges til at hjælpe dig med at visualisere en proces på, hvordan starter du og stopper du et produktionsanlæg. Det kunne det her produkt bruges til at visualisere på en meget simpel måde. Det at ramme den mur, det er med træls for at sige det på jysk. Og det må man så bare sige, okay, det prøvede vi. Vi gjorde, hvad vi kunne, og vi lavede et godt produkt, i hvert fald ud fra feasibility og brugbarhedsperspektivet. Men værdiskabelsen var der af en eller anden grund ikke ude på den anden side af hegnet. Nej, det må jo også nogle gange, altså, det er jo ikke altid, man kan gætte det inden. Nej. Og det kan være, det går den perfekte rejse, og så ender den bare i, men ikke alligevel. Og så var det, man tænker tilbage på Google Statement, ikke? Ship fast and fail fast. Ja, det er rigtigt. Det var så 5 år. Så er det spørgsmål, vi skal se det i perspektiv af verdenshistorien, så var det fail fast, eller perspektiv af et menneskes liv, så er det måske lidt lang tid at bruge på noget, der viser sig ikke at lykkes. Men det er der mange, der har gjort. Ja, det er rigtigt. Ja, og der er mange, vi nok ikke hører om. Det er der helt, vi hører mere om dem, der lykkes, end de mange gange flere, der ikke lykkes. Ja, præcis. Nå, men her, sidste ting her, det er egentlig, nu er det jo meget, det er space, du er inde i VR, XR og AR og hvad der er mixed reality. Ja, det er jo vel XR, er det ikke det? Det er jo dejligt, du siger det på den måde, fordi det diskuterer vi jo stadigvæk. Det seneste på horisonten, det er jo spatial computing fra Apple, som mener, det skal hedde noget helt femte nu, ikke? Så... Jamen, det vi egentlig godt vil spørge dig om i hvert fald, det er, hvad skal vi holde øje med inden for det område? Inden for dit space? Jamen, det er heldigvis meget simpelt. Det, som er omdrejningspunktet i mit space, det er, at vi går og venter på det tidspunkt, hvor XR med alle dets forskellige afskygninger af begreber, det går fra at være niche til at være allemands eje. Det punkt kommer vi til at se tilbage på et eller andet tidspunkt i fremtiden, og sige, det var faktisk lige der, det skete. Og hvis jeg skal komme med et bud, jeg skal sige ting mere, at det er ideen om det der, hvornår går vi fra at være noget niche til at blive noget allemands eje. Og hvis jeg skal komme med en anden perspektiv på det er også, hvornår går vi, og det er sådan lidt mere teknisk, hvornår går vi fra industrien, den industri, jeg befinder mig i, fra at være udbudsdrevet til at være efterspørgselsdrevet. Og med det mener jeg, det der driver vores industri lige nu, XR-industrien, det er Meta, det er Apple, det er Microsoft, der investerer milliarder og er der milliarder af dollars i hardware og software og platforme og skubber dem ud i markedet.
Ja. Og på trods af den fuldstændig vilde investering, de laver, er selv den allerbedste hardware og software ikke i stand til at skabe den her reelle adoption, reelle mainstream adoption. Den bliver skubbet ud, og man kan sige, det bedste eksempel, det er Meta, der har solgt 25 millioner af deres VR-headsets igennem de sidste 5 år. Ja. Og 25 millioner, det er selvfølgelig et stort tal, men der bor altså, har vi lige rundet 8 milliarder mennesker i verden. Ja. Så i det perspektiv, og hvis vi skulle måle det op for eksempel mod mobiltelefoner eller computere eller andre teknologier, så er det jo en lille bitte dråbe i havet, 25 millioner. Så det vi går og venter på, det for at gøre det lidt mere konkret, der lægger jeg så hovedet på blokken. Det I skal holde øje med derude, det er, hvornår kommer der et par briller, der kan levere billede og lyd. Billede foran dine øjne, og lyd i dine ører, og måske også andre sensoriske inputs, som leverer nok værdi til at supplere eller erstatte nogle af de enheder, du har på din krop eller i din lomme i dag. Og som for lige at lægge det spice på, og jeg sad og overvejede, om jeg skulle gøre det, men jeg gør det alligevel, på trods af hypen omkring det, at det her device kan være dit interface til din egen personlige AI, som hjælper dig i alt, hvad du gør, eller hvor du har behov. Ja. Så ideen om, at der kommer en device på et eller andet tidspunkt, der er connected til en backend, til en cloud, til skyen, til verden, og connected til din personlige AI, og så ikke mindst, som har en formfaktor, der gør, at alle og enhver vil have lyst til at tage den på hovedet og gå rundt med den i deres dagligdag. Ja, altså, man kan sige, der er den der, det har vi jo snakket om et par gange, altså hvis Ray-Ban og Meta kunne få det der til at spille, så er der en god kandidat. Der er en god kandidat i den, en brille til $329, som faktisk kan connecte dig til Metas AI. Det er så ikke din personlige AI endnu, så langt er det ikke. Men ideen om, at du har den, og på Metas brille, der er ikke noget visuelt, du får det hele via øret, men på et eller andet tidspunkt, så finder de også ud af at løse den problemstilling, der gør, at du, som jeg gør nu i VR-verden, kigger ned på mit Apple Watch her, og får en tekstbesked, at jeg kan begynde at få notifikationer foran mine øjne i brillen. Det vil være ekstremt værdifuldt. Jeg kom til at tænke, at jeg vil gerne give et eksempel, og så tænker jeg her forleden, der stod jeg med min cykel. Jeg indledte jo med at sige det her med lidt for mange carboncykler. Jeg stod med en cykel, jeg ikke havde kørt på i nogle måneder, og så var akslen i mit fornav, den sad fast. Den skulle jeg hive ud for at hive forhjulet af. Og det var en kamp. Jeg svedte, jeg bandede, og jeg gik på YouTube. Og der blev det jo meget tydeligt det der med, jamen, værdien af et par briller på hovedet, som kan se det, jeg står og kigger på. Jeg kan kalde op til Metas AI og sige, Meta, den har sat sig fast. Meta kan via kameraet se, hvad det er for et nav, jeg har. Kan se, hvad det er, jeg skal prøve at hive ud, og kan give mig en instruks, enten via lyd eller via billede i, hvordan du gør. Og jeg fandt ud af det sidst, hvordan jeg skulle få den ud, men jeg brugte en halv time på at hive og slide i den, og jeg kunne have gjort det på 1 minut, hvis jeg havde haft den viden, som brillen kunne have leveret til mig. Og det synes jeg er et godt eksempel på, hvorfor det kunne være værdifuldt at have sådan et par briller på snuden. Ja, det giver god mening. I sådan en case er sikkert også mange. Altså jeg drømmer jo om det der med, det har vi også snakket om, at få min computerskærm væk fra brugerne, og så bare have et par briller på, der giver mig den oplevelse. Ja. Og det kan jeg jo med dem, vi har på, og jeg kan også med Apple Vision Pro, og jeg synes faktisk ikke, det har været slemt. Nu har vi siddet og snakket sammen i en time. Jeg synes faktisk ikke, det har været slemt at sidde med dem, når vi så sidder alligevel også og laver noget. Også de gange, hvor vi har arbejdet sammen, har vi jo egentlig også, hvis du bliver opslugt af snakken, så ligesom, så glemmer du lidt den der kasse på hovedet. Men lytterne her skal jo også være opmærksom på alle de ting, du og jeg har gjort, for at komme til det punkt, hvor vi kunne sidde med de her briller på og have en samtale. Det er rigtigt. Og acceptere det på en eller anden måde, ikke? Og det er godt nok en bøvlet... Det er blevet bedre. Nu, lige præcis den her platform, Horizon Workrooms, har jeg arbejdet med i 3 års tid. Ja. Og deres usability er blevet klart bedre. Det er langt nemmere at komme ind i et møde. Ja. Men det er stadigvæk komplekst. Det kræver stadigvæk nogle briller, som jeg ikke gider at gå med til daglig. Og det er det, der er vigtigt for mig at understrege. Det, jeg sagde før, det er, at vores industri kommer til at ændre sig overnight, den dag, der er nogen, der bygger den brille, som kommer til at sidde på næsen af os alle sammen. Fordi så er det den, du tager på om morgenen. Og så er det ikke længere en diskussion om, hvad for en hardware, du skal ud og købe, for at kunne få lov at gøre noget. Nej, du har hardwaren på snuden. Nu skal vi alle sammen bare lave fede softwareløsninger til de briller, som folk vælger at have på deres snude.
Ja, det er i iPhone. kombination, eller som Det er en ny erstatning for iPhone-historie. Ja. Ja. Jamen på sigt kunne det potentielt være en erstatning for din iPhone, eller måske et supplement. Det får vi se, det tør jeg ikke lægge ud på bloggen på. Nå, men jeg tænker på, at det kunne godt gå hen og blive den der, ligesom da den blev lanceret. Ja, altså, jamen præcis, det er et meget fint billede, ja. Det 2007, da Steve Jobs lancerede iPhone, var vi jo, altså vi havde jo ikke en fli af en chance for at forstå, hvor vigtigt det var, da han gjorde det. Og han lykkedes med det. Og i dag render vi jo altså rundt med sådan en i lommen, der kan alt, hvad vores computer overhovedet ikke kunne dengang. Så vi havde slet ikke den der forståelse af, hvor perspektivrigt det var. Og der er det min oplevelse, at det øjeblik, hvor den her brille den dukker op, der er skiftet endnu mere radikalt, end det var fra en telefon med et tastatur, og så til en telefon med en stor skærm. Ikke? Og vi begynder at tilføje nogle helt andre elementer lige pludselig i dagligdagen. Altså den der fantasi til at forestille sig, hvordan det kommer til at påvirke vores liv, vores måde at være på, vores måde at interagere på. Både med andre mennesker, men selvfølgelig først og fremmest med data via computer, ikke? Via nettet. Det er vildt. Men jeg tror, vi kommer til, som jeg sagde før, vi kommer til at kigge tilbage i fremtiden, kigge tilbage på det tidspunkt, på samme måde, som du siger nu. Jeg synes, det er et fint eksempel. iPhone bliver lanceret. Den brille, om det så er Meta eller Apple, eller hvem der bliver, der lancerer den brille, der rent faktisk lykkes med at blive den første, der bliver allemandseje. Det punkt, det tør jeg ikke sige, hvem det bliver, men jeg tror, tidspunktet, det vil vi alle sammen kunne kigge tilbage på og sige, det var der, det skete. Ja. Altså, tiden er gået, men jeg tænkte lige, om vi kunne slutte af med lige bare at sige, er der noget, du tænker, vi manglede lige at vende, eller har vi været godt omkring? Jeg synes, vi har været rigtig langt omkring. Ja. Og jeg er bange for, at vi kommer til at kede lytterne, hvis vi fortsætter. Ja, skal vi tage en tur nummer 2, hvis vi finder nogle andre emner, der kunne være sjovt at snakke om? Jamen, det kan lytterne jo sikkert kommentere i deres podcast-stream, om der er nogle ting, de gerne vil vide noget mere om. Ja, det kan vi. Ja. Eller også skal vi bare sige, at hvis vi har lyst til at gøre det igen, så gør vi det. Det også. Ja. Jamen, ved du hvad, mega mange tak, Jens. Det har været super sjovt at snakke med dig om det her, og få de billeder ind på det også. Og selvom vi har arbejdet sammen en del gange allerede, synes jeg, på en kort, også 1,5 år måske, vi har arbejdet sammen, så er det meget sjovt at få den her snak også, for at forstå det på en anden vinkel. Så mega mange tak, fordi du havde tid og havde lyst. Mindst lige så mange tak herfra. Ja. Så vil jeg prøve at se, om jeg kan finde ud af at slukke det her igen. Jeg kan lige komme ind til dig lige om 2 sekunder. Jeg slukker lige. Og her slutter interviewet med Jens. Super spændende gæster herinde. Fokuserede innovatører, der ved rigtig, rigtig meget. Jeg vil lade jer stå tilbage med at lytte det igen måske. Der er mulighed for at hoppe frem og tilbage og lære en masse af Jens' space. Men jeg vil slutte af nu herinde i VR. Inde i det her utroligt flotte omgivelse, hvor man virkelig kan nyde udsigter og gøre en masse smarte ting. Det her, det er jo et fast billede. Man kunne også få lavet sit eget. Det er blandt andet noget, det jeg også arbejder med til daglig sammen med Jens. Og lige om lidt, der er jeg ude af masken, og så ses vi derude og forlader Jens for denne gang. Og hvis du vil følge med på andre spændende samtaler, så vil der komme flere interviews. Jeg er ikke sikker på, at der kommer så mange flere i VR. Det kommer i hvert fald an på, hvis jeg har gæster, der vil møde mig derinde. Men hvis du godt kan lide noget af det, jeg laver, så kan du smutte forbi min hjemmeside. Ned i venstre hjørne, der er der et link til LinkedIn, hvor jeg lægger mange forskellige ting op omkring innovation. Det er lidt blevet min platform. I højre hjørne, nede i bunden af min hjemmeside, der er der en lille kaffekop, og der kan du give mig en kop kaffe, hvis du synes, det jeg laver, det fortjener en kop kaffe. Og ellers, det der er allervigtigst for mig, det er faktisk, at du deler og liker og lytter til det igen. Ser det igen, bliver det så nu. Og ellers så håber jeg bare, du følger med derude og også kommer med i næste afsnit, når jeg nok er tilbage i de vante omgivelser i podcastformat, medmindre jeg bliver udfordret til at få noget video på igen. Hej!